Philip! På madras nummer 3. Næste kamp 162. Lotte Thomsen Viking mod Emil Andersen. Sådan, Philip. Over den rigtige side, så kører vi bare på, Philip. Så er du stærk der, Philip. Du er stærk der, Philip. Kom, ja, det er godt. Hold fast. Bare vi ligger der. Kom igen, Philip. Godt. Og vi har afgørelse på Philip, vinder blå bryder Martin Gram for Herren. Næste kamp på madras nummer 2 er kamp 163. Lars for Viking mod Mikkel Kristoffersen for Viking. Det virker. Kom. Ordentligt færd og træk. 163 på madras nummer 2. Lars Thiel for Viking mod Mikkel Kristoffersen for Viking.